Plød! Vi skal bare tige ham. Så vi skal bare pisse ham af. Jeg føler, ja, okay, skal vi også det? Vi skal bare pisse ham af. Vi skal bare skyde ham og svine ham til her, ikke? Hej, boys. Hvor fuck blev du af? Ved du, hvad der sker? Nej, jeg vil ikke engang høre det. Du fucking lige pludselig... Tak, Lars. Tak, Lars. Lad os spille noget Babylon, mand. Lad os, okay. Ja, tak, Nej, mand. fuck, hvor dejligt bare at være dig og mig, Lars. Kan du fucking lytte til hvad jeg siger, din fucking lille idiot, mand. Jeg ligger og... Det er så fucking hyggeligt bare at snakke med dig, Lars, mand. Ja, mand. Olle, snak nu, mand. Jeg sidder og ser vloggen på min iPad. Og lige pludselig vågner jeg 2 timer senere. Okay, det var der fucking sker. Han ser Så hvad, undskyld? Han ser Hvem har vlog. sagt dansk? Hvad? Han sagde, lad os snakke dansk, og den kom fra Lars. Han ejer dig fuldstændig der. Hold din kæft, din fuck. Jeps. Jeg er bandet fra Twitch. Bro. Boys, sådan hånden på hjertet, ikke? Nå, nej. Hvordan tror I, at Stephen Hawking han døde? Stephen Hawking? Altså du mener ham der sidder i den der stol? Ja, altså, jeg begyndte, fordi jeg sad og tænkte på det i går, jeg så en video i går, og jeg så tænkte over, kan det være, fordi han bare fik sådan en software-opdatering eller sådan noget, og så var der bare virus i eller sådan noget, eller mistede han wifi, eller... Han var på den, der trak stikket, mens han opdaterede. Han sidder og opladt, når han går død. Hvorfor får jeg kun her, Loom, altså? Lad nu være at spille. Var det ikke dit yndlingsmap? Jo, men ikke med pistol, altså. 360! Så får jeg pit! Oh my god, spil. Jeg kan ikke have way, running on my hose. Stop it. Get some help. Boys? Ja? Sådan der, hvad vil I helst? Hvad nej? Vil I helst sådan knip en ged, men ingen ved, jeg har knippet en ged? Eller ikke have knippet en ged, men alle tror, I har knippet en ged? Ej, så havde jeg nok bare... Jeg vil tro, jeg kan... Måske, ja. Jeg kan ikke knippe ged, det kan jeg ikke forestille mig, det vil være. Altså, jeg er meget på den første, fordi det er sådan lidt en win-win. Ej, stop! Win-win! Jeg er meget på, hvis man boller en ged, gælder det så som en plus 1 på body count? Bro, what are you talking about, man? Hello there. No. Hvordan fuck dør han ikke? Hvordan er det ikke en kill, man? Du får en fucking... Jeg står med en sniper 1 centimeter fra ham og skyder ham lige i maven, og han siger bare nej. Kom så tilbage. I want to die. Er det bare mig, der... Nej, jeg sigter! Jo! Fuck, jeg er ringe! Log in. 1 kill. 2 kills. Ja! Det mener du ikke, det der, dommer! Jeg har tænkt på en ting også, ikke? Nej. Et genialt sted at putte sprit. Vil det ikke være i elevator, fordi man ikke har andet at lave? Hvad? Sådan putte sprit i det. Det er simpelthen for dumt, det er også mig. Okay. Okay. Trust her. Trust her. En. Det er fucking hjertet, der skyder ham, mand. Altså. Der, nej, jeg sørger ham igen. Jeg sørger ham, jeg gør. En! Ja, det er det, jeg siger. Hvad, det var spil! Hvad, det var spil! Du kan godt, Larsen. Du kan godt. Fandt hvad? Han er død, bro. Går for en fremragende lille. Kom nu! 3! Ja! Kom nu! Så snart jeg går ud for at hente vand. Var det dejligt? Endelig, mand! Okay, jeg prøver lige at gå igen, bare lige for at se, om det virker. Double kill! Kom nu! Nej! Ja! Jeg fik den. Har I fået den? Ja, tak, Åh, nej. Hvad vil I helst? Bliv efterladt på en cliffhanger. Aha. Efter det. Ja. Cliffhanger, ja.